Næbdyret er nice. Næbdyr er en besynderlig skabning. Det er en krydsning mellem et bæver, et krybdyr og en and. Men det er mest et pattedyr, så den er nok højst sandsynligt mest bæver, og så resten af procenterne, det er så and og krybdyr. Fedt nok. Gud, så sød den er. Sådan. Næbdyret lever i det østlige Australien, nærmere bestemt Tasmanien. Så det vil sige, at næbdyret er landsmænd med prinsesse Mary og kænguruen og koalabjørnen. Det er sjovt nok, alle de nice dyr, de kommer fra Australien. Så der er næbdyr ingen undtagelse. Et næbdyr med hat har man da kendt mage. Næbdyr lever af snegle, krabs og andet guf, som den graver op i mudder. Næbdyr er det eneste pattedyr, som er kendt for at lægge æg. Det er eddermame mærkeligt. Næbdyr har nogle utrolig giftige sporer. Den bruger den til at kæmpe mod andre hanner, om en hund for eksempel, eller til selvforsvar. Så det er rimelig nice. Farlige dyr i hvert fald. Så skal ikke undervurdere næbdyr. Næbdyr lever i vand for det meste. Helst vand der er lidt grumse, så man bare rigtig kan hygge sig. Det var alt hvad jeg havde om næbdyret. Og nu kommer der lidt musik. Paris Hilton næbdyr. Næbdyr. Hvad er du? Ingen ved det. Alle snakker om det.